Nå, midt i den her coronatid, så er det jo vigtigt at holde den øverste etage fuldt funktionel og have det godt undervejs i det. Og en af de ting, jeg gør, jeg skal nok liste mig op hernede under, så kan I få den fulde liste over min daglige rutine. Men hver dag, så går jeg sammen med min kone og Nessa en dejlig tur på volden her i Rødovre. Der har vi lidt natur i baghaven, og der er ikke nogen mennesker, så der kan vi gå i fred og ro. Det her med at få bygget rutiner i sin hverdag, det er min hjerne rigtig glad for, og det har jeg også holdt fast i. Så hver morgen, der skriver jeg lige mails, det er ved en 5-6 tid, når jeg står op. Og så går vi tur, og når jeg så kommer hjem til frokost, så arbejder jeg videre, og så arbejder jeg om aftenen. Så nu skal I lige se, hvad vi går og bygger på lige om lidt. Velkommen til MTV Crips, a.k.a. Nibakens mentale hule på Vestvolden. Er det ikke meget god? Det er det, vi har brugt tiden på, siden coronakrisen starter. Skal vi bygge videre på den i dag? Skal den være større? Den skal være større, ikke hulen? Bah!